De fleste faktorer i dit liv som leder kan kategoriseres som en af to ting. Rammer eller relationer. Tilsammen udgør de dit ledelsesrum. De er summen af dine muligheder og begrænsninger. De bliver altså det landskab, du navigerer i som leder. Forfølger vi landskabsmetaforen, kan dine rammer f.eks. være bjerge, skov eller kystlinje. De er med til at bestemme, hvordan og hvor langt du kan bevæge dig, og dine relationer er alle dem, du møder på din vej. I dette e-kursus har du kortlagt dit ledelsesrum. Det kan du sagtens se som et landkort, der viser dig den smarteste vej fremad mod mere indflydelse, aktive beslutninger og bedre resultater. Kortlægningen af dine rammer handlede om det formelle grundlag i dit lederskab. Love, regler, politikker, mål, budgetter. Nøglen er at finde ud af, hvor du kan opnå indflydelse og hvor det giver mening for dig at få det. Når du ved det, kan du forsøge at påvirke, udfordre eller fortolke rammerne. Dine relationer er de personer og ressourcer, der indgår i din ledelse. Dine overvejelser her skal på samme måde gøre det klart for dig, hvordan du skal gå til de forskellige relationer og hvilke der kræver særlig opmærksomhed. Når du har besluttet dig for, hvor du vil lægge dit fokus, skal du handle på det. Her gav kurset dig en lang række konkrete idéer til, hvordan du kan udfordre dit ledelsesrum. Der var for eksempel opfordringer til at søge nye netværk, at tilegne sig ny viden på nye måder, at synliggøre officielle mål for dine medarbejdere på en ny måde, eller at lave månedlige kaffeaftaler med vigtige relationer. Men dit ledelsesrum er ikke nødvendigvis altid en behagelig spadseretur i parken. Indimellem vil du opleve modstand, modvind og modvilje. Det sker for eksempel i perioder, hvor du får ekstraordinært travlt, hvor der opstår uventede problemer, og hvor dine udviklingstanker bliver overskygget af dagligdagens drift og trummerum. Det er et vilkår for alle ledere. Her handler det om at holde fast, og det handler om at have den rigtige indstilling og den rigtige attitude. Om et særligt mindset. Det mindset testede du dig selv for i lektion 5, så du ved, hvad du skal være opmærksom på i dit forsøg på at overvinde problemerne og komme ud på den anden side, stærkere, klogere og med mere indflydelse på alt, der foregår i dit ledelsesrum. Tak fordi du tog e-kurset. Tag kontrollen over dit ledelsesrum.